Mikkel Munch-Fals. Først vil jeg sige dig tak, fordi du gad at snakke med os igen. Nu har du et par programmer af DR2 Premiere at kigge tilbage på. Hvordan vil du selv beskrive udsendelsen? Synes du ikke, det virker lidt kunstigt, det hele? Ja, du har ret. Det her, det er teatralsk iscenesættelse. Det her, det skal være opstillet. Det er surrealistiske tabloer, numsefetishisme. Og det er også meningen. Ja, den er svær at give igen på, den der. Hvordan vil du så beskrive dig selv som vært? En akademiker, som trods det, at han er både oplyst og belæst, konstant jager den store kærlighed, den store forbilledelige kærlighed. Jamen, hvad er det, du er ude efter, Mikkel? Jeg vil have noget fisse og heste. Og du har slet ingen grænser? Helt ærligt, så skal man da have et hjerte af sten, for ikke at have en eller anden form for reaktion ved at se en kvinde onanere med en blyant. Gud, ja, det er jo ikke så underligt, at dine seere, de føler sig lidt røvrendt. Det lyder som noget uanstændigt, man også kan downloade fra nettet. Ja, lad os stoppe nu, og så lad os vende tilbage til emnet. For det lyder som om, du har en masse indbrændte frustrationer, men behøver du at kaste over et filmprogram? Var der ikke andre steder, hvor du kunne få afløb? Jobs er der ikke mange af. Nej, det er der vel ikke, hvis man er kunstner. Det ender med, at du må arbejde for føden, ligesom os andre. Det har jeg gudskelov kun prøvet én gang. Det lyder virkelig sandsynligt. Men for at vende tilbage til programmet, hvilken slags folk består din redaktion af? Traumatiserede efterlønnere, taxachauffører og tvangsaktiverede tabere. Jamen, så giver det jo sig selv, at showet er ind, som det er. Det er min fejl, undskyld. Det er der jo ikke noget at gøre ved, men hvad kan vi vente os af kommende udsendelser? Nøgenhed, dyr og Tyskland. Det siger vist det hele. Sådan. Tak, Mikkel.